prøve sku? Er der nogen, der skal prøve sku? En krone per skud, 6 for 5 og 13 for 10. De kan skyde en blomster og vinde blomster. De kan vinde... Goddag, Sommer. Hvad i himmelens rige lande foretager de dem dog her? Jeg stod her i skydeteltet for pokker. Hvad siger de? Jeg stod her i borgerforeningens skydeteltet hver eneste år. Det var noget nok. Har de opsyn med toiletterne, eller hvad siger de? Jeg stod her i skydeteltet. Du skal prøve sku, Alhard. Har de noget med borgerforeningens fest at gøre? Ja, det har jeg står her ved alle bøsserne og passer dem. Hvilket? Jeg skal stå her i skydeteltet. Kan du høre noget? Alhard. Jeg synes, der er en infernalsk larm her omkring. Jamen, det er der også. Du er i Tivoli, sådan er det. Alhard, du skal prøve at skue. Hvad skulle jeg? Jeg skal prøve at nå nogle penge fra dig, Alhard. Hvad siger de? Alhard, du skal prøve at skue. Skal jeg prøve... hvad siger de? Du skal prøve bøssen her. Du skal prøve 3 skud. Se om du kan ramme nogle af de her blomster. Med geværet, siger de. Ja, så skal jeg lige vise dig, hvordan du gør. Du skal bare lige prøve at se her, Alhard. Ja, det tror jeg nu ikke, jeg har nødt i. Det finder jeg sagtens ud af. Jeg tror, jeg skal vise dig. Jeg skal sige dem, Sommer. Jeg har såmænd skudt meget i min tid. Ja, det er godt med det. Du er fuld af sjov ballade, Alhard. Du er skihård. Det finder jeg let ud af. Du kan nemlig se, at du skal ramme de der blomster. Du kan nok se de blomster, der er lige her. Nu skal du ramme, Alhard. Hvilket? Du kan ramme de blomster, der er lige derhen. Men det er kridt. Du skal ramme kridtet. Du kan ind ramme. Hvorfor skal jeg ramme? Ja, det er fordi så, når du rammer 3 stykker kridt i træk, så får du sådan en bitte lykkedyr med. Så kan du røgne en bitte lykkedyr. Et dyr? Ja, jeg har allerede en hund. Ja, du kan ramme, kan du. Nå, har du i hui, Alhard? Jeg behøver ingen dyr. Ja, men nu skal du bare se her nu. Nu får du lige lov til at få Skal jeg skyde nu? Ja, du skal lige se her, du. Får du lige... Hvornår skal jeg gå i gang? Hvad laver du? Hvilket? Jeg skyder. Jeg skyder. Skal lige vente lidt, der kommer væk. Sommer, de må flytte dem lidt. Jeg kan ikke... De står i vejen. Jeg skal lige væk. Og så skal vi lige have... Et rundt skud, der er stor. Lige have... Jeg må lige lade apparatet. Så kommer vi igen her. Så... Sigter du, Alhard. Hvad siger de så, Sommer? Hvad siger de så? Ja, du ramte igen, Alhard. Du har ramt 2. Jeg rammer hver gang. Det er ikke øjnene, det er galt med. Ja, det er din hjemmehjælper, du er med. Hvilket? Ja, det er din hjemmehjælper, du er med. Hjemmehjælper? Nej, jeg kan selv. Hvad siger de? Hvad siger de, Sommer? Ja, der ramte du 3, Alhard. Skal jeg have et dyr nu, eller? Ja, du får lige sådan en bitte lykke, sådan en bitte vågehud her. Lad mig prøve igen. Sommer, lad mig prøve igen. Det morer mig, det her. Det morer mig glimrende. Ja, det er det undrer mig bare. Det undrer mig, at der ikke er lyd ved disse geværer her. Det forstår jeg ikke. De er jo helt fuldstændig lydløse. Men det går glimrende. Og så skal vi lige have puttet i igen. Jeg tror lige, du skal prøve noget andet, Alhard. Vil de... Hov, der ramte du igen. Vil de ikke flytte dem lidt, unge dame? Jeg skal sige dem. Lad nu bare stå lige der. Jeg skal have vundet nogle præmier her. Jeg tror, du skal prøve det går glimrende. Jeg tror, du skal prøve en ny bøsse her, for der er noget i vejen med dig. Jeg tror, der er en fejl på dig bøsse, ellers er blomsterne, der er noget i vejen. Hvad siger de? Jeg tror, du skal lige prøve den bøsse her. Prøv at se. Lige prøve den her. Der er ikke noget i vejen med geværet. Det kører glimrende. Det er udmærket gevær. Lige prøve det her. Det er der ikke i vejen for. Jeg ved ikke, fordi de vil rykke lidt, unge dame, fordi jeg er i gang med at vinde nogle gevinster her. Min gode ven Sommer står for skydeteltet, og derfor er jeg i gang med at vinde gevinsterne. Har de flere tøjdyr, Sommer? Der ramte du igen, Alhard. Jeg skal have flere tøjdyr. Alhard. Alhard, må du stå der og skot din hele ting. Det er en pragtfuld fornøjelse. Jeg morer mig kosteligt, Sommer. Nu har han flere bamser tilbage. Ikke flere? Han flere bamser og 10 og hui og lykkedryger tilbage. Nu røg dem alle sammen, Alhard. Det var skadet. Det er du ved med at skue.
Nemlig, Det er tilbage nu. det er en fornøjelse at vinde alle disse præmier og forære dem til de unge damer. Jeg skal se dem. Jeg lå jo i sin tid ved infanteriet. Ja, det var da ske på. Og jeg var kompagniets bedste skytte. Ja, det var da også ske på. En dag havde jeg vædet med en af mine kammersjukker, hvorvidt jeg kunne skyde ligesom Wilhelm Tell. Kender de Wilhelm Tell-sommer? Som skød et æble af sin søns hoved. Og Sommer, prøv lige Sommer, kunne de tænke dem at tage en af blomsterne på hovedet? Nej, jeg vil. Så kunne jeg prøve at skyde den ned fra deres... Jeg skal den skues, Sommer. Nej. Vil de ikke være med? Nej. Jeg vil være med til mig. Hvad skal vi nu give os til? De siger, at der er ikke flere præmier. Nu synes jeg, vi skal prøve noget helt ordentligt. Nu skal vi prøve. Ja, nu skal vi prøve at øve til den der kraftprøve. Den gang jeg var Peter, der kan jeg prøve det der med den kraftprøve. Kraftprøve? Ja, du skal slå med sådan en hammer på sådan en pind. Så skal man se, hvem der er stærkest. Hvorledes? Det er det der. Du tiger nok det der, man siger ding. Så er sådan en klok, der ringer. Har borgerforeningen sådan et apparat på festpladsen? Det kunne da faktisk være sjovt at se om. Jeg kan da holde den gang, du var lærer, Alhard. Du er jo god til at dele luksinger ud. Nu kunne det være sjovt at se, om du stadigvæk har med kræfter. Det forstår jeg ikke, hvad de mener. Skal vi slå med hammeren? Ja, vi skal slå med den hammer, men du skal lige gå med hen først. Det er lige derovre på den anden side. Du kan se det her. Jo, tak. Ja, tak. Jeg tror, jeg tager imod deres udfordring, Sommer. Men lige et øjeblik, Sommer. De må lige have mig undskyld. Jeg er nødt til lige at gå over til toiletterne først. Ja. Jeg må nok lige gå ind og tisse, Alhard. Har de tålmodighed til at vente så længe? Så går jeg over til hammeren og venter på dig. Så går jeg lige over og venter. Det var kun et øjeblik. Ja. Det var dejligt som at komme af med en smule vand. Ja. Skal vi gå over til kraftprøven? Ja, nu går vi over til kraftprøven. Nu skal du bare se her. Kan du se den klok, der er deroppe i toppen? Kan du se den klok deroppe? I toppen? Ja, du kan se. Jeg vil. Så skal du slå på dig. Der er mit pæn. Jeg vil. Der er lige dernede. Med hammeren her. Så skal du slå dig op, så skal du lige sige ding. Nu skal jeg lige vise dig, hvordan man gør. Så skal du bare gøre, Den gik ikke. Den gik heller ikke. Jo, det er næsten. Nej, den ringede ikke. Jo. Nej, det kan du sgu ikke høre, der er en ring. De skal se, jeg kan gøre det bedre. Den gik heller ikke, Sommer. Vent de bare. Vent lidt. Der var en enkelt. Det var to. Det var kun to. Nu skal de se, når jeg kommer til. Hvad siger de så, Sommer? Hvad siger de så? Hvad siger de så, Sommer? Hvad siger de så? Jeg forstår, hvorfor du gør det. Den skal nok komme igen. Nej, det var... Ja. Vi prøver en gang til. Jeg må have en chance mere. Det var opvarmning, det her. Nu skal de se, Sommer. Nu kommer den. Nu kommer den. Nu er den her. Jeg ved det. Kom så. Ja, det skal nok gå. Jeg kan stå den ringe snart. Der var. Det var en gang mere end dem. En og to gange mere end dem. Og nu kom den en gang til. Det er morsomt, det her. Det morer mig, det her. Det er den dejligste dag, jeg har haft længe. Det er noget i det her. Nu vil jeg ellers sige, at det kommer hjem. Det er lige godt det ringes fast borgerforening, de nogensinde har haft. Hvorfor vil de hjem, siger de? Det er rigtig lige værd her. Nej, det er... Jeg skal skømme hjem, når far er... Vil de ikke prøve kraftprøven en gang til? Siger du det der? Det var spændende. Jeg har ikke modet mig så meget, som siden vi var på skoleskovtur. Så skrækkeligt træt af at stå over det skydet, helt. Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg ikke. Jeg morer mig. Jeg skyder, og jeg slår med hammeren, og jeg har det som i min ungdomsår. Hvorfor i alverden vil de hjem nu? Jeg er blevet så træt af at stå over det skydetelt. De skræk så blev så træt, man bliver ved. Havlen, de flyver lige omkring hovedet også. Sommer, jeg har en fornemmelse af, at de er en anelse misundelige. Fordi deres kræfter trods alt ikke hamler op med mine. Det er nogen det, ja. Det er nogen det, ja. Så lad os da gå hjem, Sommer. Så lad os da gå hjem.
Sig ind og kom hjem. Men vil de ikke lige vente her et øjeblik? Kom nu, Adelhard. Jeg har lige et ganske kort ærende. Jeg har et ganske kort ærende. Vent lige et øjeblik, så jeg er straks tilbage. Jeg er straks tilbage et øjeblik. Hallo, de der kraftprøvemand. Det klarede de fint. Tak skal de have. Tak. Tid til tjeneste, bedstefar. Det er jo bare lige at løsne fjerderne her, så rører den helt op og ringer hver gang. Det var som en ikke så svært. Men tak skal de i hvert fald have. Tak skal de have. Og her er de 100 kroner, som vi havde aftalt.